Hvad får man, hvis man blander golf, våben og masser af kaos? Super Battle Golf. Et af de sjoveste spil i nyere tid. Jeg håber, I nyder den her video. Okay, er vi klar? Twin Beach. Hole 1. Par 4. Okay, hvad gør vi her? Skal vi så bare skyde? Du skal bare skyde den. Gælder det bare om at få den først? Okay. Hvad fuck? Det er de games before. Nej! Hvad sker der, hvis man bruger? Hey, Så kan den target for. hey! Hey, shit, jeg ser den der gun. Bum og klar. Shoot med gun. Wow, hello. Hey, Men det er min bold. Det er min bold. jeg prøver bare at løbe hen til min bold. Ja, jeg runner streets her. Oh, for fuck er det der for en blik? Brugte lige min egen. Damn, man skal også passe på de andre her. Ikke at blive ramt. Kan man ikke skyde andres shit? Nej. Kan man ikke? Nej, jeg fucked up. Tror jeg var for meget det der. Hey! What the? Ja! Kom nu lidt! Nej! Kom nu lidt! Easy dub. Oh, hello. For lige et Easy win, chat. millisekund før mig. Du ryger ned i hullet samme tid, og så får du den før mig. Kan man sprinte egentlig? Nej, jeg tror, du sprænder automatisk. Så har jeg gjort det. Det hjælper mig ikke så meget det her. Jeg ramte ham. Jeg Nej, jeg var ikke tæt på den. Bro, this boy ain't got no jumper. Vi hygger også, da William løber. Nå, bro, jeg har glemt at finde min egen bold. Oh, hello. Jeg har glemt at Hey! finde min egen Det er ikke engang løgn. Nej! Jeg fumblede baggen! Shit. Kom med bold. Hvorfor skal jeg ned bagud? Ja, chat, se det her. Alle på William, alle på William. Bro, jeg forstår ikke. Ses Adam. Det er fint, jeg fik skudt min bold. Ja, det er så fint. Hello. Det var den der rocket driver. Hvor er min bold egentlig? Hvad fuck gør flashkameraet? Jeg ved sgu ikke, hvor min bold er. Ej, jeg når en flashbang. Hvad er det? Sorry. Goddag, der så godt, Adam. Ja, jeg fucking sagde. En penalty stroke? Nej, jeg skal ud af banen. Run! Run! Lige en ung mand for en eagle der. Nej, jeg whippede dig! Okay, chat. Det kan ikke passe sniper, Malte. Hey bro, du sætter folk det er hinandens. Easy. Sorry, du skød den mod mig. Jeg bliver nødt til at bruge mit shield. Swing and a miss. Jamen nu... Du kan godt få den lige her. Shit. Nej! Hvad er det her? Fuck af, Adam. Den orbital cannon, du har brugt på Willy. Woodland Bay. Okay, en par 5 her, gutter. Er vi locked ind på den? Jeg har altid lagt den. Så ikke lægge bagdelen. Så ringer jeg på. Det er så dårligt. Det ved jeg ikke. For Adam. Ej, hvad headshotter du lige mig? Jeg sigtede ikke efter det, jeg sigtede efter målet. Bitches! Fuck mig, jeg prøver bare... Okay, så er det personligt. Bitches! Okay. Shield. Jeg fjerner på min bold. Nej! Jeg whipper, jeg choker. Ja! Jeg bare skyder mig igen. Fuck! Nej! Det her spil er så åndssvagt. Det her spil er så fucking Yes. Okay, chat, er I klar til at logge ind her? Nej, det er alt for meget. Det er low-key, den er good. Adam, hvor er du henne? Det vil jeg gerne vide. Nej. Bow. Bro, jeg forstår ikke, hvordan det er. Hvorfor er det, du har speed boost? Det er, hvis man hitter den perfekt. Giv mig burgeren. Kom her til Hvor det. skulle den hen? Nej! Nej. Hvad fuck er det der? Willy! Kom lige lidt, chat. Jeg forstår synes ikke mechanics overhovedet. Hvis du skulle lege far, mor og børn med dem i opkaldet, hvem skulle være hvad og hvorfor? Godt spørgsmål. Jeg er selvfølgelig faren. Albert, han vil være mor. Ja, faktisk som en kompliment. Så vil Adam være storebror. Ja, tak. Den er jeg ikke sur på. Og så Trille vil helt klart være lillebror. Altså ikke sådan, ikke sådan på en fuck you angle. Jeg skyder dig næste gang jeg får noget, der skyder for den der. Det er helt sikkert. Put my weapon. Skyd ham, Adam, skyd ham! Put my weapon. Nej. Ja, men... Det hjælper jo slet ikke mig, det der. Det er fedt.
Så er det direkte ind i træet. Det er vildt ubehageligt, at jeg bare kører en bil bag mig. Kommer du foran. Og så sidder vi andre bare og fucker hinanden op. Ej, jeg er jo langt Den er bagud. altså død. Adam, lad mig lige komme med bilen. No! Pick me up, papi. No! Er I klar til et hole in one her, chat? Ja, jeg ved godt, hvad et hole in one er. Nej, hvad fuck? Du er bare skudt, altså. Ramte du Get dig set. selv der? Hvad fuck Ja, er det ja, her? bare tag det der. Hvad fuck er det her? Hvorfor er der en tordenstorm? Okay, chat her. And I my know God. bangers. Nej, vent. Han whiffer, han whiffer. Jeg drikker lige noget kaffe her. Hvorfor spiller du? Wash det der. Ja, men prøv at se det, man. Ej, jeg whiffede den. Whiffer den der. Hey! Nej! Jeg vil med, at man får speed af at flække de andre. Nej, jeg ligger bare ned. Bakket! På den ting, eller hvad? Middle headshot, jeg så godt dig aim mig ned. Jeg så dig godt. Nu må man ikke Du aim skal en bare anden vide, mand jeg er ned, King Vodden af Super Battle Golf. Altså, let's go, let's go, let's go. Hvad nej, fuck? au, au, au. Ej, ikke ind i stenene Jeg her. ved ikke engang, hvad det gjorde. Damn, jeg var usynlig, så I kunne ikke engang se mig der. Ja, fuck off. Au. Hvad? Ja, that shit know that with effect on me. Jeg forstår ikke de der skjold. Nice one. Okay, jeg var alt for meget. Har du haft en god dag, Fisan? Au, okay, 180 snipe der. Ja, ej, tunnel. Det er ret tæt her, vil jeg sige. Jeg tror, jeg vinder. Tror du? Lone Island. Jeg har aldrig forstået, hvornår man skyder. Nice shots. Det er en dårlig. Au, okay. Oh. Så bazooka vi bare instant off rip. Det hjælper lidt det der. Nej! Åh, men... Jeg Nej, skal den er ud i det vandet. går slet ikke over. Jeg skal William, ud i jeg skal vandet. hævne Vandet. I am under the water. Ej, drukner, mand. What the fuck? Du har den. Du er også Okay. okay. What? Hvordan sender jeg den across the map? Altså, ved I godt, man kan scope, man behøver ikke bare blindfire, man kan godt bruge højre klik. Åh. Jamen det. Ja, jeg har da højreklikket hver gang. Jeg kan bare... Hvorfor skyder du AFK bare lige billigt? Get these guys out of here. Han får den igen. Nå, han da. And I know bangers. Det er sidste plads, agtigt. Jeg så den alt for langt. What? Kan man se, når den er hole in one, eller Hvad er det, den her railgun gør? Holy shit. Hvad er det, den her Oh my railgun god, man gør? bliver sendt. Man bliver rent faktisk sendt. Ej, hvorfor er jeg helt hernede? Bro, fuck af her. You come for the king, you best not. Nej, jeg kom til at skyde den over på den anden side Nej, igen. For helvede. Nej, min den Det bouncede er lidt det op. easy, Sådan. det her game. What the fuck? Jeg kom til at skyde den over på den anden side. Jeg skal over på den anden side. Hvordan kom du derned? Nej, Please, ikke for langt igen. Nej. jeg har tabt det her. Jeg giver den bare fuld power. Albert, hvad har du også lavet? Det er ikke engang sikkert, at Albert er i mål, men... Ej, det er heller ikke sikkert, jeg gør. Albert, troll 10 William, sekunder. troll William, skynd dig, troll William. Jeg prøver. Du låser også alligevel. Nej! Nej! Nej, jeg skød for Han langt. fucked up! Han fucked up! Fuck. Jeg plukker ham. Åh.